Det er ikke kun Region Syddanmark, der står her i dag. Det er faktisk flere parter, der også tilsammen udgør det unikke ved vores projekt. Det er nemlig en region, en kommune, Odense Kommune, det er virksomheder, det er et universitet, og det er faktisk også staten i form af Servicestyrelsen, Designskolen, University College, der er gået sammen om at sige, kan vi i fællesskab løse den her udfordring, vi har. En udfordring, der handler om to ting. Der handler om, at vi mangler hænder i den offentlige social- og sundhedssektor. Om, at vi skal kunne levere mere kvalitet, uden at vi kan blive lidt hurtigere. Samtidig med, at det også handler om, at vi i hvert fald i Syddanmark gerne vil have nogle flere højteknologiske virksomheder. Det her samarbejde på tværs, det ser vi som helt afgørende, fordi det, der jo har været en tendens til, det er jo at kigge på personer, som splitter det op, ikke? Du er syg, eller du modtager hjemmehjælp, eller du har et sår, der skal behandles af hjemmesygeplejen, ikke? Altså, vi kigger ikke til, at du skal have genoptræning, hvis du har været på sygehuset. Vi har været inde og prøve at lave en afdækning af, hvor er de store udfordringer er. Der kan vi se, det er i koblingerne mellem systemerne i virkeligheden, altså mellem social- og sundhedssektoren, mellem sygehuset og hjemmeplejen osv. Det er der udfordringerne er, og det er der er nogle gevinster at hente også i høj grad. Det er ikke nok at løse det her set som nogle isolerede tilfælde. Skal man løse det med udgangspunkt i borgeren, så er man nødt til at se det som en sammenhæng, hvor man rykker fra det ene sted til det andet sted. Det var grunden til, at vi sagde, at vi er nødt til at løse det her i fællesskab. Kommune, region og stat. Og det fører sig til, at vi lavede det her projekt, som vi kalder velfærdsteknologi nu, som vi efterhånden har brugt noget, der nærmer sig 400 millioner kroner på i fællesskab. 400 millioner kroner, der er gået til erhvervsudvikling, en meget stor klynge, det her Welfare Tech Region, til store forskningsprojekter, men ikke mindst til, at vi har finansieret, at den offentlige sektor er gået i samarbejde med virksomhederne om at udvikle produkter, og vi har faktisk også købt dem og implementeret dem bagefter.